har vi ingen fri vilje? Ligger vores skæbne i DNA'en? I vores hjernes kemi? I naturlovene? Jeg hedder Rune Klingenberg, og jeg er PhD-studerende ved Roskilde Universitet, hvor jeg arbejder med de filosofiske og etiske problemer vedrørende ansvar og straf i forbindelse med brugen af neurovidenskab inden for retssystemet. Jamen, hvad foregår der? Skolen er gået konkurs. Det hele er slut. Er du så tilfreds? Tilfreds? Ja, Frederik kommer sgu da ikke hjem med 12 millioner, uden at du har haft glæde af det. Nogle af de sådan helt oplagte spørgsmål, filmen rejser, det er sådan helt konkret, hvis vi nu kan se på en scanning, at en person er påvirket af en svulst i hjernen. Kan vi så holde dem juridisk eller moralsk ansvarlige? De har jo selvfølgelig ikke valgt at få den her svulst. Det er noget, der er sket for dem. Nej, jeg prøver at forstå dig. Jamen, din hjerne gør, at du ikke kan forstå mig. Jamen, jeg forstår dig. Jeg kan mærke, at jeg forstår dig. Det skal du jo sige. Du er ikke rask. På den anden side, så rejser det jo også mere fundamentalt spørgsmålet, er der overhovedet nogen af os, som er moralsk ansvarlige, sådan dybest set for vores handlinger? Eller er vi formet af vores opvækst, vores gener? Er vi så formet sådan, så at vi ikke er ansvarlige for, hvad vi gør? Det er nogle af de sådan helt centrale spørgsmål, filmen den rejser. Jeg forstår godt, hvis du vil straffe mig på en anden måde, men det er mere.